Så er der gameplay. Hej YouTube. Hey YouTube, hvad så? Vi er faktisk tilbage igen. Ja, det er episode 2 i Survival Gameplay. Vi skal have fundet noget mad. Jeg har masser faktisk. Så skal jeg da have det. Ja, vi skal lige koge det. Og vi har en gæst, som i episode 1, og ham har kommet ved til at have... Bamsedyret. Ja, bamsedyret. Bamsedyret Magnus. Og han kommer til at følge os til helt til episode 3. Ja, det Fordi de første 3 afsnit af Survival, og der siger vi, at det er vores... Vi ser lige, hvad det bliver til. Ja. Er det nogen af jer, der har noget? Hallo Lasse, hvis du går ned i minen, der er sådan nogle ting og sådan noget dernede. Ja, det ved jeg godt. Okay, nu er det ved at blive nat. Vi skal have lavet os en shelter. Prøv lige, jeg skal ligesom... Jeg har nogle æg. Har vi noget... Vi skal have lavet noget mælk. Ja. Altså har du... Magnus, det her det er det sted, du har fundet, det er ret dårligt. Det er ikke en særlig høj bakke. Men vi kan godt lige overlade Vi laver bare lige et shelter herinde. Ja. Jeg graver ind til shelter. Der er også, vi får også nogle sten af det, så skal vi lave nogle stone pickaxes og sådan noget. Hey, her, tag den. Sådan. Har vi et eller andet, vi kan lyse det hele op med? Ikke nu, men... Ej, ellers så spawner der zombier og sådan noget herinde. Det er ikke så godt. Hallo Lasse, giv mig en stenhakker. Gå derned Lasse, der er lige nu noget, der er lige dernede. Så laver vi en stenhakker. Ja, okay, jeg skynder mig. Frederik, der er altså kul og sådan noget mega lækkert hernede. Godt, så gå ned og tage det, så graver jeg ud på shelteret. Ja. Jeg har noget ovnekylling her. Ovnekylling? Hvad fanden er det? Sådan noget er brændt. Nå, har du noget brændt kylling? Nej, jeg har bare noget kylling. Lasse, for det, så går jeg op og laver det sidste færdigt. Jamen, så giv mig lige kyllingen, dit kylling. Så brænder Jamen, jeg nej, den. det har jeg lagt op i. Ja, okay. Kullet. Ja. Og dit kylling. Godt, vi skal også have noget kul i, altså vi skal også have nogle fakler, sådan, så der ikke bliver for mørkt herinde, Ja, og der ikke spawner zombier og sådan noget. Jeg har 10 kul. Okay, så laver du... Hvor mange fakler laver du så ud af det? Jeg tror bare, jeg laver 20 eller sådan noget. Ja, okay, så du bruger 5 af dem. Ja. Ja, okay. Sådan der, så har vi noget ovnekylling til om aftensmaden. Ja, lækker aftensmad, hva'? Og vi har bare ingen kartofler. Nej, men det kan vi få. Hvordan? Der er kommet kartofler med i den nye opdatering. Helt Ja. Ja, og gulerødder. Fuck, hvor nice jo. Og gulerod, der kan komme gulerødder på stangen. Altså, Ja, på stangen. Fuck, hvor er I klamme, jo, det var helt sindssygt. Hvorfor er det stangen, Magnus? Skal du ikke lige fortælle mig ja, det? fiskestang. Nå. Nå, Oh god, der er en dungeon herinde. fedt. Jamen, det er ikke så godt, når det er, vi bygger lige op ad den. Og vent lige på. Vi udvider den anden vej. Ej, det er ikke nogen dungeon, Frederik. Er det ikke? Prøv at se her. Nej, det er ikke en dungeon, jeg mener Jeg tager altså lige noget ovnekylling. hvad er det nu, det hedder? Den er ikke særlig stor. Nej, jeg mener heller ikke en dungeon, jeg mener en, Frederik, mangler du ikke noget ovnekylling? altså kylling eller brændt kylling? Brændt kylling eller kylling? Bare kylling. Så kig i kylling, ja, så kig i ovnen. Der ligger Jeg bare... mangler så meget kylling, ja. Bare gå ind og tage det. Jeg skal Fuck, lige... der er meget lækkert hernede. Jeg Det er da faktisk et fint sted, det her. Ikke til at bo, er det? Nej, men det er et fint sted til at lave et shelter. Ja. Godt nok, så ligger vi lige op af en dungeon. Eller ikke en dungeon, men Hvor fanden er du henne? hvad er det nu, det hedder? Det hedder cave, hedder det. Eller hvorfor laver I ikke snart en dør? Jeg vil altid ellers helst ikke dø. En dør. En dør! Hvorfor Så der- lave en dør? Så der ikke kommer zombier ind muligt ind. Ej, vi skulle da ikke bange for zombierne. Der er faktisk en på vej herhen mod. Så dræb den. Nej, jeg gider. Jeg kan ikke noget at drikke zombier. Nu er det også godt. Åh ja. Det er nok lidt dumt at sige på YouTube.
Det er ikke så klogt at gøre, når det er, at du sidder med en... Med Minecraft gameplay, hvis du ikke kan dræbe zombier. Det skal man. Jo, jeg kan godt dræbe zombier, men jeg kan ikke gøre det med træ. Jo, jeg kan godt, men... Det er jeg. Jeg er skill, derfor kan jeg. Jeg er fuldstændig skills til bue. Og det er der en, der kan bekræfte her i lokalet. Eller ikke her i lokalet, men her på Skype samtidig. Det kan du. Nej. Du ved sgu, det er vildt til bue. Du er vild til træsvær. Du er vild til træsvær. Ja, helt klart. Jeg er pissegod til bue. Du er god til svær. Ja. Hallo, Frederik, har du ikke noget træ, jeg vil lige må låne? Ved du nu hvad? Bare to. Jeg laver lige en kiste. Jeg har nemlig noget kul. Vil du gerne have det, eller hvad? Jeg vil gerne have en fakkel herinde. Ja, men det er også derfor, jeg siger, at jeg har kullet. Jeg har noget kul. Godt, så giv mig kullet. Åh, det var forkert. Give me. Så. Det er kullet. Det var det sidste. Jeg har ikke mere kul. Dankeschön. Så laver jeg lige noget. Oh shit, så er det væk. Hvad er der? Oh fucking lortegard. Hvad er der? Jeg har bare fundet sådan en mega stor mine. Og jeg fandt pænt meget loot. Good. Eller lad os sige, jeg har noget æg også. Æg? Ja, æg. Jeg havde troet, du havde hemorrider. Du er så fucking klam nu. Nå, Mamma, du skal ikke tage jernen. Nej, jeg har ikke engang rørt det. Hvad gør vi så lige med jernet der? Men det skal jeg nok. Ja, jeg ved, det kommer til de rette ejere. Ej, de kommer slet ikke til de rette ejere. Og det er slet ikke Lasse. Hvad snakker du om? Det er til mig. Okay. Jeg sagde ikke noget. Jeg sidder over i skræmmekrogen. Ja, god idé. Tak for lort, mand. Og stiger. Hallo, jeg giver jer lige nogle svær. Ja, du får lige et svær. stone sorting? Jo. Jo, godt. Hvad fanden er det jern? Nej, det er stensvær. Fuck dig. Ja, vi skal sgu da ikke lave noget ud af vores jern. Har vi jern? Ja, vi har 20 stykker eller sådan noget. Vi har 22 stykker eller sådan noget. Hold da kæft. Eller de er ved at blive brændt. Skal jeg lave sådan en saks, og så gå ud og finde nogle får? Ja, okay. Jeg siger bare god tur, Lasse. Jo, tak. Jeg vil gerne med. Nej, jeg skal ikke lege med. En kæmpe spædegatterød. Okay, kom. Hallo? Så kom. Sagde du, kom med? Kom. Du går ud. You choppy person. Du skal bare passe på dine hemorrider. Ved du hvad hemorrider er? Ja, det er sådan nogle hvide orme, der sidder op i røven på en. Nej, det er det ikke. Hvad er det så? Det er en opsvulmet, er det ikke en opsvulmet blodåre i numsen? Nå, jeg troede sgu, det var sådan nogle orme, der sidder op i Magnus' røv. Nej, det er børneorm. Nå. De sidder også oppe i Magnus' røv. Nå, alt sidder bare op i Magnus' røv. Alt op i Selv den kage, han spiste i går, den sidder også oppe i. En kage? Ja, den som man glemte at spise. Men han gemte til foråret. Fuck, hvor sygt. Magnus, prøv lige at hoppe derned. Nej. Prøv at se, om du kommer over på den anden side. Ja, hvad? Prøv at se, om du kommer over på den anden side. Okay. Nej, det var sgu da for sjov. Døde han? Ja. Nej, jeg gjorde sgu dig. Du kan faktisk Hvor ikke. hopper du virkelig over? Nej, jeg gjorde sgu dig. Nå. Kom her, din lille sprød. Her, Magnus. Kom nu. Fuck, jeg har lyst til. Nej, ikke noget. Ja, det lyder. Jeg sagde ikke noget. Ja, for. Han på YouTube. Det er ikke særlig godt. Nej. Klippe. Heller ikke også. Klippe. Okay, jeg har rimelig meget sten nu. Vi skal have mere. I alt har vi 2 stakker 64 sten og 1 stak 44. Eller 41, mener jeg. Man kunne bare se baggrunden med mig til at løbe Magnus med et svær efter et forår.
Jeg har 2 stykker uld, hvis der er noget. Flot. Ikke også? Jeg er bare en god dreng, ikke også? Jeg bruger en saks i stedet for. Som jeg Jeg har gør. ikke sagt. Jeg har 15-0. Så har vi 15-16 uld. Så begynder vi bare at køre, så er det sjovt. Jeg er kun i level 1. Hallo, prøv lige at komme med. Jeg er ikke i level noget. Jeg miner også kun. Jeg tager bare det hårde arbejde. Ja, mens vi går ud og finder mad. Ja, det er dejligt der. Det er altså også til meget nytte. Ja, kom med. Bamse. Jeg vil, chef. Nå, chef nu. Ja, ja. Ha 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 ha, sjovt. Ja, det forstår jeg ikke, hvorfor det er sjovt. Jeg dør af grin. Nej, okay. Lasse, Hvad? hvor lang tid har du kørt? Tilbage. Vi har 2 minutter tilbage. 2 minutter. Så er episode 2 gået. Ja. Så skal vi tilbage. Nej, vi skulle da. I efterlader Frederik af. Er den eneste, der har overhovedet hugget den med? Nej. Hugget med. Ja. Diggi hul. Nå, ja, det er i hvert fald det, jeg gør lige nu. Diggi hul. Lol, der er mange, der er noget på. You ain't got that, Der er copyright på det der lort, så det må vi ikke synge. Åh, det er rigtigt. Sorry. Den her video her kan faktisk godt blive slettet af det. Nej, den kan ikke. Jo, Hvad er copyright? ikke noget, mand. Hvor fanden? Hvor er du henne? Hvor søren er du henne? Nej, Sofie! Kakao. Varm kakao. Hvor er Lasse Ja, henne? det er lidt. Mam, hvor fanden er du? Jeg ved det heller ikke. Jeg har sgu da en hemorrhoide. Hvor fanden er du? Ja, det ved jeg da heller ikke. Jeg har en hemorrhoide i hånden, som jeg godt vil putte op i din røv. Ved du, hvad en hemorrhoide er? Ja, det er de der blodorme der. Hey Lasse, jeg har fundet græskar. Det er blodåre. En opsvulmet blodåre. Lasse, jeg har fundet græskar. Ad. Nå, så vi skulle da lave de der tærter der. Ud af hemorrhoider. Ja, Fuck, hvor er du klam, vi mand. kan lade dem bare ud af Magnus' røv, han er nok i forvejen. Okay, jeg gider ikke det der Magnus' røv joke. Ja, okay? Ja, Halle, jeg har også fundet græskar. Jeg tror faktisk, jeg har fundet det. Jeg skal have noget kakao. Okay, junkie mode. Hallo Lasse, hvornår kommer vi lige tilbage? Når vi har tid. Jeg ved faktisk ikke engang, hvor du er henne. Jeg var der, hvor det var, hvor vi... Oh shit! Fuck! Hvad er der? Hvad fanden er det her? Frederik, gå lige over på min skærm og kig. Ja, vent lidt. Jeg har ikke bygget det her. Ammer halshug. Må jeg se? Jeg har ikke bygget det her. Hvad sker der for det? Og jeg har det fucking på lortefilm. Ja, fuck. What, man? Det kan vi jo bruge til noget, det der. Ja. Hallo Lasse, hvor er du henne? Sådan et lortested. Jeg kan ikke lide. Er det nu, vi opdager, eller hvad? Det tror jeg. Nå, Hallo Lasse, hvor langt er det tilbage? der er ikke mere tid tilbage, faktisk. Vi skal faktisk slutte lige nu. Det er nok for episode 2. Ja, det var det vel. Vi skal til at afslutte nu, så Afslut. jamen jeg mener for den her episode. Nå ja. Og efter næste episode, så er Magnus ikke med mere. Desværre for ham. Så Måske. har vi en mindre spasser på holdet, så ses. Vi ses. Magnus skulle lige sige, vi ses. Det var alt for Så luk han Let's ud. Gaming. Lille svin. Vi ses.